lige her til sidst, der skal I kort have en historie, der er både syret og langhåret. Et danskledet forskerhold ved Aarhus Universitet, de har nemlig gjort en banebrydende opdagelse omkring antistof. Og vi starter lige med stof. For alt, hvad vi kender i universet, planeter og stjerner og standerlamper, fugle, kaffekander, kartofler osv., er lavet af stof. Men da universet blev skabt, der blev der også lavet antistof. Og hvis jeg, som er stof, støder sammen med mig, som er antistof, så tilintetgør vi hinanden i en kæmpe eksplosion. Stof, ja, det består af neutroner, protoner og elektroner. Antistof, det består af antiprotoner, antineutroner og antielektroner, der hedder positroner. Men antistof og stof, de er identiske, bortset fra, at de ligner hinandens spejlbillede. Så hvis jeg nu kunne trylle, så kunne jeg i nat bestemme mig for, at nu skulle hele verden være lavet af antistof, og så ville du vågne i morgen og ikke mærke forskel. Bortset fra, at højre ville være venstre og omvendt, men så ville det jo være sådan, det var. Men hvor er alt det her antistof så blevet af? Jo, det er sådan, at hvis stof og antistof det brager sammen, så tilintetgør de hinanden og udløser ren energi. Og der er så meget energi, at hvis det her kilo havregryn var stof, og det her andet kilo havregryn det var antistof, og de bragede sammen, så ville det udløse mere energi end 40 millioner tons dynamit. Så man regner altså med, at alt antistoffet det er forsvundet lige efter Big Bang ved, at det bragede sammen med stoffet. Men hvorfor er der så overhovedet stof tilbage? Det er det store spørgsmål, som de danske forskere måske kan være med til at løse. En af teorierne er nemlig, at for hver, den løber lige lidt her, milliard partikler af antistof, der var der 1 milliard... vi skal lige have 3 nuller mere her. Der var der 1 milliard og 1 partikel af stof. Så når de bragede sammen i starten, så blev der altså 1 partikel af stof til overs for hver milliard partikler, der forsvandt. Og det er så den ene stofpartikel, selvom det ikke lyder meget, der er blevet til alt det, vi kender i universet i dag. Men hvorfor skulle der være den her ubalance? Det ved forskerne ikke, fordi alle de eksperimenter, de har lavet i dag i laboratorier, hvor de faktisk godt kan danne antistof meget kortvarigt, ja, der bliver der dannet lige mange stofpartikler og antistofpartikler. Så forskerne, de vil rigtig gerne finde ud af mere om antistof. Problemet er, at når man laver antistof, så forsvinder det øjeblikkeligt, fordi det jo støder ind i noget stof og bliver tilintetgjort. Men nu er det så, at det danskledede forskerhold, det er lykkedes dem at køle antistofpartikler så meget ned, at de kan nå at studere det måske helt op til et sekund. Og det er meget i den verden. Og der har faktisk været 2 konkurrerende grupper, men det danske forskerhold, de er altså kommet først. Inden for de næste par år, der skal de så prøve at finde ud af, om antistof er den her præcise spejling af stof. Og hvis den ikke er det, ja, så har vi et problem. I hvert fald med vores forklaringsmodel af hele verden og universet og dets opståen osv. Og så vil der måske være nogen, især science fiction forfattere, der vil begynde at spekulere i, om der findes en parallel verden derude med alt antistoffet. Med en anti-jordklode og et anti-viden om og en anti-viden om svært. Og du, Kasse, hvad kan du bruge det til? Ja, lige nu der kan du nok primært bruge det til at fortælle den mest syrede historie til julefrokosten. Det var alt, hvad vi havde for i aften. Tak for nu. You're so fantastic, don't I matter. You're so fantastic, don't I matter.